helt der, hvor det ligner. Har du det? Det er tit svært for ægtefæller, og min erfaring i hvert fald, at tale om, at den ene eller anden skal dø. At jo mere man lærer mennesker at kende, jo mere holder man det dyrt. Mød Vickys gæster i 28.60 Søborg, onsdag på DR1. Du er død. Ja. Død. Hvor er jeg fri død? Død. Jesper Langberg er i dåsvin. Lone Hertz, hans kone. Ove Sprogø, ærkeenglen. Ja, så. Tammy Øst og Henrik Kofod, to mini-engle. Se den i aften på DR1. Temalørdag på DR2 handler i dag om børns rettigheder. Om børn, der bliver soldater, gudinder, slaver eller slet og ret gadens affald. Giv dem en hånd igen på DR2 netop nu. Den store dag nærmer sig i Korsbæk. Den dag, da fru Fernando Møge fylder 100 år. Varenæshuset er i højeste beredskab, og på den anden side af gaden er der også store planer i værk. Matador præsenteres i samarbejde med Den Danske Bank.